Hvorfor er det så svært at efterleve og gøre det, som vi godt ved? Hvorfor er det så svært at stå op for sig selv som selvstændig, som privatperson, som leder, når vi godt ved, at vi er lige så meget værd som alle andre? Det vil jeg gerne give mit bud på, og jeg taler fra din kropsperspektiv, din sjæls perspektiv, dit højere selvs perspektiv. Fordi det er det, jeg arbejder med til daglig. Og det handler om, at fra vi er 0 til vi er 7, så oplever vi små eller større følelsesmæssige traumer. Og et traume behøver ikke at være noget stort. Altså det behøver ikke at være misbrug eller alkohol eller sådan det, vi normalt forbinder med traumer. Det kan simpelthen bare være, at vi er vokset op et sted, hvor det her med at tillade at være, at have tilladelse til at være vred eller ked af det, eller det har ikke rigtig været tilladt. Altså når vi har været ked af det, så er vi hurtigt blevet trøstet, og vi skulle være glade, eller at når vi var vrede, så skulle vi også begrunde, hvorfor vi var det. Og det gør, at vi får svært ved at navigere i verden. Og når vi får svært ved at navigere i verden, så bliver verden på en eller anden måde sådan, vi kan ikke få den til at give mening. Og det vil vi jo hele tiden for alt i verden forsøge, at den skal give mening. Og måden vi så får den til at give mening på, det er ved at blame os selv. Altså det må være mig, der er forkert. Det må være mig, der er for følsom. Det må være, fordi jeg ikke er værd at elske. Det må være, fordi jeg ikke er værd at passe på. Fordi så kan jeg jo ændre det. Så kan jeg gøre mig selv værd at passe på, værd at elske. Og så er jeg ikke længere magtesløs. Men så bliver jeg pleaser. Nogle gange lander jeg også i en offerrolle. Det vil sige der, hvor jeg gør mig mindre, end jeg er. Eller jeg lander i en martyrrolle, hvor jeg skal redde hele verden. Fordi jeg gør mig til mere, end jeg er. Og så kan jeg ligesom igen få alle de her meningsløse ting til at give mening. Og det kroppen forsøger, det er der også lavet undersøgelser på det her, det er, at traumer er sådan set kroppens forsøg på at hele det, som er i disharmoni. Men det vi jo oftest gør, fordi vi lever i en verden, hvor den følelsesmæssige intelligens, den er ikke anerkendt. Det er jo sårbart, det er jo ikke klogt. Det er jo ikke sådan noget, vi kan måle, fordi man kan sige, min sorg og din sorg er jo forskellige. Det er begge dele sorg, men måden vi udtrykker på, det er forskelligt, så vi kan jo ikke sådan, hvornår har jeg gjort det rigtigt? Det kan vi ikke måle. Det kan vi bedre med den mentale intelligens. Der kan vi bedre have et facit, at det er sådan her, det skal ende, og der er statistikker og så videre på alting. Så på den måde kan man sige, at vi er simpelthen lukket af for den emotionelle intelligens. Men den tid, vi er i nu, altså jeg mener, der er sket meget de sidste 100 år, og der kommer til at ske rigtig meget de næste 2 år. Og det, der bliver forandret, er jeg sikker på, det er, at førhen, der var det sådan noget ydre, vi kunne sådan vælge at være tilskuer til. Men jeg tror ikke på, at der er nogen som helst, der slipper for at kigge indad i den her tid. Og hvis man har modstand på det, hvis man har modstand på at mærke sig selv, så bliver det op ad bak. Fordi det handler om at få sorteret ud i det, som, de her falske, eller de er jo ikke falske, men de her overbevisninger, vi har skabt, som ikke tjener os, som faktisk er med til at holde os væk fra dem, vi er. Få ryddet op i dem. Og alle de her følelser, der gerne vil ses, fordi de bare er blevet pakket væk. Og vi har brug for dem, for ellers kan vi ikke navigere. Følelserne, det er det, som intuitionen taler igennem. Og intuitionen, det er vores sjælsprog.
Og hvis ikke vi kan lytte til vores følelser, så kan vi ikke lytte til vores intuition. Og hvis ikke vi kan lytte til vores intuition, så kan vi ikke lytte til vores sjæl. Og jeg er stadigvæk overrasket over, hvor svært det kan være for os at gå med det, som vi virkelig drømmer om. Jeg havde en workshop her i weekenden med mit morgenbrydningshold for selvstændige. Og de ved sgu godt, hvad de vil. Og de er pissedygtige. Alligevel er det bare, da de fik den her opgave med, ligesom at sige, okay, nu står du herude. Der er bare noget, som er din største drøm lige nu. Den er gået i opfyldelse. Hvad gjorde du før det? Træd lige et skridt tilbage. Før du stod der, hvad skete der så? Og før du stod der, hvad skete der så? Og det var hamrende svært. Det var meget nemmere, da de ligesom skulle dykke ned i, hvad skal man sige, det der ikke er gået så godt. Som de jo så også fandt ud af at sige, hallo, det er faktisk godt, for det har ført mig til der, hvor jeg er i dag. Men det er det, vi alle sammen kommer til at arbejde med. Det er at lytte intuitivt til vores højere bevidsthed. Og det bliver mega, mega fedt. Og hvis du er nysgerrig på, hvordan du gør det, så er du meget, meget, meget velkommen til at kontakte mig. Jeg har jo både 1-til-1, og jeg har forløb. Og det er både med ledere og selvstændige og andre frie sjæle, som jeg kalder det. Jeg er først og fremmest din kropsadvokat, så jeg er med på, at du ved en hel masse. Du er pisse klog på dig selv. Men hvis der er noget, du føler, der ikke går, som det skal, så, eller du er stresset, eller du har svært ved at gøre det der, du godt ved, så er det altså fordi, at der sidder noget i kroppen, som gerne vil lyttes til. Ha' en skøn dag.